Wilkins, her er det frem. Og så se, herfra skal vi så have ro på spillet. Og der er Michael Laudrup spillet fri af Allan Simonsen. Og Skilton var i tvivl. Michael Laudrup! Nej. Ah, det er der næsten også for meget for langt. Efter bare 50 sekunder at skulle komme i spidsen mod England. Men en mesterlig aflevering af Allan Simonsen. Skilton tøvede derinde. Her kommer afleveringen fra Simonsen. Hvis vi ser når at se Skilton, så er han på vej frem og tøver og går tilbage nu. Der går han så tilbage og faktisk kommet på mellemhånd her. Stor, stor chance efter bare et minut spil. Oha, så var det havde lånet med et mål. Kom igen, Michael Laudrup. Ja, det kan give selvtillid, at vi er kommet så godt i gang. Her er Laudrup igen sammen med Russell Osman. Overraskende. Og ærgerligt, de ikke er udnyttet. Sådan Lerby. Kombinerer udmærket der. Michael Laudrup. Fart nok på. Michael Laudrup. Der er Grimme inde på midten. Godt trykket af Michael Laudrup der. Ja, der er slet ingen til at hjælpe ham. Michael Laudrup. Michael Laudrup. Rimmerne fækling den der. Så en buskrømme, og Allan Simonsen, der er straffespark. Phil Neal havde hånd på bolden, og der er klart straffespark, og det har dommer på ned også set. Den straffespark her efter 36 minutter. Det var også bevidst, synes jeg, at Phil Neal tog hånden til hjælp. Lad os se her. Han er ved at komme i knibe over for Allan Simonsen herovre til højre. Der. Og der tager han så hånden til hjælp. Den er helt klar og godt set af dommer på ned. Og hvem skal så sparke? Der er lidt delte meninger, men jeg tror, det bliver Allan Simonsen. Hvor vil det lune med et dansk mål nu. Allan Simonsen mod Skilton. Bordet også på straffespark mod Ungarn i juni måned, Allan. Kom så. Ja, det sidder helt sikkert. Danmark foran med 1-0. Allan Simonsens 19. landskampmål. Og det... Åh, ja, der er faktisk bare... Og så Laudrup. Kun Jesper er med fremme. Op for flere af de situationer, hvor han måske er gået forkert ud, og han redder kampen for os i de aller sidste sekunder. Danmark har skabt en international fodboldsensation, og aldrig har jeg set så lykkelige spillere, og aldrig har jeg set Sepp Fiontek så lykkelig. Og det er da klart, de omfavner Ole Kjær hernede, ført støtte fra tilskuerne. Sådan et resultat, og sådan en indsats, ja, det har der så absolut været en rejse værd her til London. Rejser, der har ligget i størrelsesorden vel fra 1000 kroner op til...